Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. En af de sidste dage, der har jeg syet nogle nye fine bukser, og vist dem pænt ud på de forskellige sociale medier. Og lynhurtigt kom der en af kommentarerne, at de var flotte, men det kunne være fedt at lære, hvordan man får både tern og striber til at passe. Så det var en rigtig god kommentar, og det sætter gang i vores gode videoer. Det var de her bukser, som har en fin kombination af striber og en ternet bordyre i den ene side af stoffet. Og når jeg syr sådan nogle bukser, jamen så vil jeg gerne, at tingene de passer. Der er et eller andet gammelt syordsprog, der hedder, at hvis striberne passer, så er det hjemmesygt. Og vi har så mange nybegyndere i gang med at sy nu, så vi kan lige så godt få givet jer nogle gode vaner fra starten. Så her kommer lige nogle fif til at få tern og striber til at passe. Det mønster, jeg har brugt til bukserne, det er Onions 4028, også kendt som mine yndlingsbukser. Og der ligger jo en super god video til at sy hele buksen efter, blandt andet med nogle fif til at lave nogle gode skrålommer. Det jeg forbereder på mit mønster, det er, at jeg laver en pejlelinje, og jeg har tegnet mit mønster op. For det første i sådan et stykke stof med bordyre, er det selvfølgelig vigtigt, at man har sin rigtige bukselængde. Så er det også vigtigt, når man tegner sit mønster op, at man er styr på, at for- og bagbuks selvfølgelig er fuldstændig lige lange. Og det er de, når det er et onion-mønster. Men nogle gange, hvis man tegner af fra forskellige steder, så skal man være sikker på, at sidesømmen har ens længde. Og så laver jeg simpelthen sådan et pejlemønster her. Jeg sørger for, at mine trådretninger, de ligger parallelt her. Og så lægger jeg min lineal vinkelret på min trådretningslinje. Og så laver jeg en markering her ind over for- og bagstykke. Og den markering er så den, jeg skal pejle efter, når jeg lægger mønstret på. At så lægger jeg min streg ud for en bestemt ternlinje. Skal selvfølgelig sørge for, at min trådretning så følger lodret op igennem den samme stribe lodret. Og det samme med bagstykket, så pejler jeg efter den samme tern og får min linje til at ligge her. Og på den måde kan man altså sørge for, at når vi så sidder ved symaskinen og syr sammen, jamen så har jeg altså akkurat de samme punkter ud for hinanden, og min tern vil komme til at passe her forneden i buksebenet, hvor de ligger heroppe. Så det var lige et fif til både bordyre og få ternene til at passe. For det så også kommer til at se godt ud her i midt bag sammensyningen, at striberne også mødes herop, så skal man holde øje med, at når man har lagt sit stof dobbelt, at vi har den samme strib over hinanden. Og hvis det er noget meget levende stof, vi kan også starte med at sige, at hvis det er levende stof, så kan man nåle striberne sammen, så man altså lige går ind og pejler, at man har strib på strib, og så simpelthen lige sætte nålen ned igennem striberne, så man holder det. Hvis det er meget levende stof, så vil jeg klippe en buksedel af gangen. Så vil jeg først klippe et ben, og så vil jeg lægge det andet bukseben ovenpå, så man får striberne til at passe på den måde. Men her, i det her stof, som er levende, men ikke meget levende, så kan jeg godt styre det ved at nåle striberne sammen. Og så er det selvfølgelig ud fra mit pejlemærke i bunden, og især min trådretningslinje, som skal følge op igennem den samme strib hele vejen. Og på den måde, når vi så får klippet, jamen så kommer vi til at ramme vores striber. Når vi syr sammen, så mødes striberne hele vejen op. Så sørg for, at stoffet er lagt sammen, så det matcher hinanden med striberne her. Hvis I skal se en video, hvor jeg netop klipper i noget meget levende stof, og går rigtig meget op i at få striberne til at passe, så har vi vores nederdel med striber på skrå. En video, hvor vi viser fuldstændig, hvordan man klipper enkelt lag og spejlvender og lægger ovenpå. Så se den inde på vores YouTube, Stof & Sy. Et andet par bukser, jeg lige har syet, er sådan et par silly shorts. Det hed de i hvert fald engang i 90'erne. Altså sådan en lidt vid
kort buks. Og her i sådan en Prince of Wales tern. Og der er det altså også i mine øjne vigtigt, at vi har nogle tern, der passer her over gylpen. Og for eksempel også her i lommen. Og igen tegner jeg nogle pejlemærker. Her har jeg mit forstik med lommeåbningen, og så har jeg mit lommeskilt. Og lommeskiltet er jo der, hvor den lille snip er det, der bliver at se her. Og jeg kan godt lide, at de ternene fortløbende render ud i lommen. Så her gør jeg det samme. Jeg lægger mønsterdelene over for hinanden, sådan som de skal se ud, når de er syet. Og så har jeg simpelthen igen tegnet med min lineal ind over, hen over mønsterdelene, så jeg rammer begge mønsterdele. Og på den måde får jeg, når jeg så skal lægge på mit stof, jeg er simpelthen nødt til at lave et par i den her friske farve. Så når jeg så lægger mønstret på her på mit stof, igen, jeg har sørget for, at tæerne de ligger over hinanden, både lodret og vandret, så bruger jeg min trådretningspil til at flugte en af linjerne i ternen, altså en linje i ternen. Den skal ligge fuldstændig langs med min trådretningspil. Og nu hvor mønstret ligger her, så har jeg nu mit pejlemærke til min lomme. Og når jeg så skal klippe min lommedel, jamen så skal jeg sørge for, at min streg her rammer det samme pejlemærke. Og på den måde vil tingene altså komme til at passe, når vi så syr lommerne sammen. At ternene de fortsætter ud i lommeskiltet. Så på den måde, med nogle få fif og lidt omtanke, når du klipper, så får du et meget flottere resultat, når du syr det sammen. Rigtig god fornøjelse.